Kognitive skemaer er indre mentale strukturer i vores hukommelse. Disse skemaer opbevarer de erfaringer, vi har gjort os på bestemte områder. Vi har forskellige kognitive skemaer, der passer til forskellige situationer. Skemaerne indeholder det generelle, der sker i bestemte situationer. Skemaerne bruges til at forstå og forudsige, hvad der vil ske i de bestemte situationer. De kognitive skemaer kan bygge på erfaringer, vi har gjort os omkring f.eks. restaurantbesøg, hverdagen i skolen, fester, strandture og bilkørsel. Kognitive skemaer kan også være tankemønstre, der træder automatisk i kraft i bestemte situationer. Tankerne kan gå i enten positiv eller negativ retning og har ofte en tendens til at være selvforstærkende. Disse tankemønstre kan være svære at bryde, og det vil vi vise med følgende eksempler. Den onde cirkel. Festen. 1. Jeg er genert og føler mig uinteressant. 2. Jeg kan ikke finde på noget at sige. 3. Se, hvor de andre har det sjovt. 4. Jeg kan ikke holde ud at være her. Jeg går hjem. 5. Konklusion. Fester er ikke noget for mig. Den gode cirkel. Eksamen. 1. Jeg kan mit stof godt. 2. Jeg er ikke nervøs. 3. Jeg kan sagtens besvare opgaven. 4. God præstation. 5. Konklusion. Eksamen er jeg ikke bange for.